Vi er ved Foulum i Midtjylland på besøg hos en af de forskere, der deltager i OptiTilt-projektet. Jamen, jeg hedder Lars Munkholm, og jeg kommer fra Aarhus Universitet, Institut for Agroøkologi. Vi har mange års erfaring i forhold til at lave forskning inden for reduceret jordbearbejdning. Vi har nogle langvarige forsøg, som nu er 10 år gamle, som indgår i OptiTilt-projektet. De langvarige forsøg ligger dels på en let JB4-jord tæt ved Foulum, og på en leret JB6-jord ved Flakkebjerg på Sjælland. Så det er der, vi laver feltmålingerne og tager prøver ud, og så laver vi en del i laboratoriet også med på de prøver, vi har taget ud. På begge forsøgsarealer bliver jorden bearbejdet på flere forskellige måder, fra pløjede parceller over havning i varierende dybde til direkte såning. I vores projekt her, der vil vi så fokusere på direkte såning, pløjning og havning til 8-10 cm. Den der vekselvirkning mellem tilførsel af organisk stof og reduceret jordbearbejdning, den kigger vi på. Og hvor, kan man sige, hypotesen den er jo, at altså, i hvert fald over tid, at jorden bliver bedre og bedre egnet til reduceret jordbearbejdning, hvis man tilfører organisk stof. Ifølge Lars Munkholm er reduceret jordbearbejdning og direkte såning meget udbredt i lande med vanskelige klimatiske og jordbundsmæssige forhold. Typisk der, hvor man bruger meget reduceret jordbearbejdning, det er typisk områder, hvor man har tørre forhold, end vi har i Danmark, og hvor man har stor risiko for altså højintensiv regn, eller også det kan også være vinderosion, kraftig vinderosion. Altså hvor man har haft et meget, meget stort behov for at beskytte jorden i forhold til erosion, samtidig med, at man gerne vil holde på vandet. I udlandet bruger man ofte en samlet betegnelse for reduceret jordbearbejdning, pløjefri dyrkning og direkte såning. Altså, men det har det koncept, der hedder conservation tillit, som jo så er defineret ved, at man har 30% afgrødedække eller planterestedække på jorden. Og det har man jo fundet ud af, at det, hvis man har det, eller mere end det, så har man en effektiv beskyttelse af jorden og mindsker erosionen meget, meget markant. I udlandet har systemerne allerede vist sin berettigelse. Men forudser Lars Munkholm, at systemerne i fremtiden også bliver mere udbredt herhjemme? Vi har prøvet jo i 30-40 år. Det er jo ikke nogen ny ting. For at komme videre, og så hvis vi skal få det til at lykkes på et større areal, så er det det der med, altså når vi nu kombinerer det med et godt sædskifte, med tilførsel af organisk stof, vi nu også minimerer trafik på jorden, det er også en vigtig ting, at man ikke har en hel masse spor, man skal løsne op hele tiden. At hvis man nu gør de rigtige ting og kombinerer dem sammen, kan vi så få det til at lykkes. Så jo, der er et potentiale, og særligt måske i et klima, der bliver varmere og med mere intensiv nedbør, så er der også et behov for, at at reducere jordbearbejdning vinder udbredelse. Men vi skal lære noget mere, for at vi kan man sige, for at have et rigtig fast fundament for at vejlede landmændene.